der var du. Så blev du alligevel lidt nysgerrig på, hvad det var, det var, som var det mest forfærdelige, jeg har oplevet i mit liv. Hva? Eller kom du bare sådan ved et uheld forbi, så ville jeg bare lige sige hej, tak fordi du kom. Skynd dig at subscribe til min kanal, for det kan kun gå meget bedre herfra. Nå. Lad os kigge på resten af min tur til USA. Vi tager computeren frem igen, fordi vi ved jo allerede nu, at jeg hængte den glemsomme, så... Lad os se, hvad du skal opleve i denne fantastiske video. Dem vi var over besøg, det var jo som sagt Allan og Hannas familie. Og de hedder Neil og Kathleen, og det er Allans fars fætter og hans kone. Vi fik også lov til at møde Allans grandfætter, som også hedder Neil. Neil den tredje. Og som sagt, så er det de sødeste mennesker, og de viste os rundt i hele området. Og nogle dage, så kørte vi så meget, at jeg nogle gange blev en lille smule køresyg, fordi vi kørte sådan her. Vi kørte i nogle bjergeområder, så det var med at huske at kigge ud og få lidt luft. Noget af det, vi oplevede, var nogle smukke, fantastiske steder i Pennsylvania. Canyon Vista, og der gik det op for mig, at jeg lige havde glemt, at de faktisk har bjørne i Pennsylvania. Så jeg var først rigtig henrykt over, hvor smukt det her sted var, og så bagefter så blev jeg en lille smule bekymret, takket være Allan som altid. Så vi er i verdens ende i Pennsylvania. Wow! Okay. Du passer på dig selv. Grant, jeg laver lige sådan noget, du ved, sådan noget sejt. Allan skal altså ødelægge stemningen, ikke? Han sagde, nu håber vi ikke, der er nogen bjørne heroppe. Og det er sådan et, når det nu er, der er sorte bjørne i det her område. Kunne du hjælpe en dame? Yes. Thank you. Men så får du lige sådan en der, fordi at du sagde det med bjørnene. Det er ikke okay. Men du vil gerne have hjælp resten af vejen, ikke? Åh, det var vist for tidligt, at komme til at prikke til dig. Men, er jeg godt? Nå, jamen vi var ude og kigge på mange forskellige områder. Det var faktisk sådan, før i tiden, så var der mange fra New York og de større byer, der tog ud til det her område, hvor kanten ligger i, for at bade i deres kilder, fordi man troede, at vandet her var helt fantastisk, og det bare kurerede en masse ting, og ens helbred blev meget, meget bedre. Derfor så er det et område, der den dag i dag stadig har mange store, dyre og flotte huse, og der er rigtig, rigtig mange, der bruger de her huse som sommerhus. Og prøv lige at overveje at have et sommerhus som det her. Kathleen, hun havde engang en butik, der hed Kathleen's Country Store, som lå i det her område med de store, fantastiske huse. Den var vildt populær, og der var rigtig, rigtig mange mennesker, der elskede at komme i hendes butik. Desværre har hun ikke butikken mere, men vi var lige et smut forbi for at møde de nye ejere og for at se, hvad det var, hun engang havde butik. Christmas stuff. Det kunne blive farligt, det her, Hanne. Wow. Og hvis du kender mig, så ved du, jeg elsker sjove ting. Jeg elsker sjovt mad, jeg elsker sjovt slik, jeg elsker at prøve en masse forskelligt. Og det kommer vi selvfølgelig også til. Jeg fandt de her skittelsvingummier, som jeg lige prøve. Det dufter håndsæb. Det smager seriøst af håndsæbe. Jeg tror alt andet får. God. Det synes jeg, de er gode.
simpelthen været den hyggeligste dag i dag, og vi har bare købt alle mine sjove popcorn. Maple syrup er min nye yndlingsting i hele den her verden. Mad er bare en stor del af, hvad jeg sådan forbinder USA med, og de har overdådige retter, hvor det er, at man får en doggy bag med hjem, fordi man ikke kan spise det hele. Det er faktisk rigtigt nok. 2 gange, der fik vi mad med hjem, fordi vi ikke kunne spise det. Altså, og man får side dishes, og jeg skal komme efter dig, det, man kan bare ikke spise det. Sådan er det bare. Men der var faktisk en aften, hvor det lykkedes mig at spise op, og det var en aften, hvor vi var på en country club. Og det er en lidt finere klub, hvor det er, det egentlig er en gentleman's club, af hvad jeg kunne forstå. Fordi det var noget med, at Katalin kunne ikke blive medlem, medmindre hun havde Neil. Fordi Neil han skulle være medlem for at kunne få hende med derhen. Og det var hun lidt gal over. Og det kan jeg også godt forstå. Maden var i hvert fald god, og vi var derhen og spise sammen med Neil, Katalin og Neil den tredje en aften. Og det var både sjov og fantastisk. Allan og jeg tog selvfølgelig også lige en tur ud på egen hånd. Så Allan er jeg lige ude og køre lidt selv, og er på tur. Jeg synes dagene, de går for hurtigt herover. Jeg synes, jeg har hygget mig simpelthen så meget, og folk er bare så søde. Jeg har endnu ikke set et levende dyr nærmest, udover en kat og en hund. Resten har været kørt ned, så nu kører bare rundt og hygger os. Dejlige dage, vi har haft. I morgen er det søndag, og så skal vi hjem mandag. Jeg gider bare ikke hjem. Det går alt for hurtigt. Nu er jeg så træt, vi har haft besøg af noget amerikansk familie i dag. Fået gaver og god mad og hyggelig. Så det er bare fantastisk. Noget af det bedste, jeg har oplevet over i USA, det var maple cream. Men jeg siger, på lige at overveje, at man kan prikke hul i 3, tappe saften derfra, koge det op, og så lavede det til sådan noget lækkert noget. Jeg forelskede mig så meget i det. Katalin hun fortalte, at dengang de var børn, der var de med op og tabte de her træer. Og de blev nødt til at koge den her væske op til en sirup ude i skoven. Fordi at hvis de tog det med ind og kogte det op, så gjorde det et eller andet ved tapetet. Så det var, at det krøllede sådan lidt sammen, og det blev sådan lidt ulækkert. Og det var åbenbart noget, man ikke gjorde indenfor, medmindre man havde særlig rum til det. Og det synes jeg er helt vildt at tænke på. Maple cream, det er ligesom Nutella. På at forestille dig, sirup, der er lavet om til Nutella. Jeg har det største glas med hjemme, og det er virkelig fantastisk. Nå, nok om min kærlighed til sirup. Vi tog til Maple Festival i byen Troy, som ligger tæt på Camden. Og det var virkelig fantastisk. Der var de vildeste biler, selv sådan en som mig, som ikke går så meget op i biler, jeg synes, det var helt vildt fantastisk. Og så kom vi på et lokalt museum, hvor jeg snakkede med en dame, som stod i en lille bitte bitte kirke. Og da hun fik at vide, at jeg var fra Danmark af, så gav hun mig 2 lokale blade med artikler, som hun havde skrevet. Og hun var helt ude i hendes bil for at hente en af de her blade, fordi det skulle jeg bare have med hjem til Danmark, så jeg kunne læse hendes artikel. Og den der lille kirke, der var faktisk en dreng på 12 år, som havde lavet hønsehus om til en kirke, fordi han ville lave en kirke til børn. Jeg synes, det var en genial lille historie, man kom ind og oplevede. Og vi tog videre ind på et større museum. Museum. Jeg kan godt lide at komme ind og opleve en masse historie om det område, jeg er i. En anden ting, jeg også godt kan lide, er, når voksne finder deres indre barn frem og siger, hey, skulle vi ikke lige flyve med drage? Uden at der er noget
nogen som helst børn inden for rækkevidde. Det er genialt. Niel den 3. på 52 sagde til Caroline på 78, skulle vi aldrig ud og flyve med drager? Det er derfor, jeg gerne vil adopteres, fordi de gav den fuld gas, og de gik all in, og de fløj med den her drage, og det var så sjovt. Så kom vi jo så dertil, hvor vi skulle tage bakke. Så er vi kommet til den triste del af det hele, der at skulle tage hjem. Men vi har bare ikke lyst til at skulle hjem her, så dejligt. Vi ser jo meget, at man vejer efter en uge i USA med alt det her dejlige mad. Oh no. Jeg kan ikke lide deres svigt herovre. 130 kilo. Du skal på kur. Hvor meget er det i danske? Eller i danske kilo? Det kan ikke lige regne ud i hovedet. Har jeg taget lidt på egentlig? Nej, jeg tror ikke. Kom, svigermor. Og det var faktisk rimelig hårdt at sige farvel til dem. Ej. Så er vi på vej til lufthavnen. Det var lidt hårdt at sige farvel til dem, da de er simpelthen så søde. Og nu... Allan! er vi først hjemme i morgen eftermiddag, og klokken er lidt over 8:30. Og vi skal vente 5 timer i København Lufthavn. Så det bliver en meget, meget lang tur det her. Men vi er heldigvis godt selskab. Jeg håber, at flyveturen hjem går bedre end herover. Fordi der var altså noget turbulens, da vi lige skulle til at... Hvorfor griner I? Da vi skulle til at lande, det var ikke så rart. Til lufthavnen, hvor vi skulle vente i 4 timer, tror jeg det var. Og det er så her, at starten på en knap så god tur hjem startede. Så sidder vi i Newark Lufthavn og skal vente i 4 timer, før vi flyver, og så flyver vi til København, og så skal vi vente i 5 timer, og så flyver vi til Aalborg. Så en masse ventetid i dag. Vi får noget dejlig kaffe. Så kom vi ind, og jeg har faktisk lige diskuteret med en. Men vi kom ind, og vi skal vente 3 timer endnu, før vi kan komme på, men vi er blevet lukket igennem, så det er fantastisk. This terminal has been accredited by the Global Biorisk Advisory Council and Airports Council International for our cleaning and safety practices. Jeg vil lige indskyde her, jeg snakkede om i en af mine forrige videoer om krystaller, at jeg ville købe 3 krystaller, som skulle hjælpe mig på den her tur. De hjalp mig ikke. Lad mig bare sige det sådan. Så er vi kommet hjem, og Magnus snakker lige med i baggrunden, og jeg ligner brudt, fordi jeg har været vågen i 25-26 timer nu. Så lige og pakker ud for at se, om mine ting de har overlevet, og i morgen skal se ud, som jeg gør. Han kan ikke finde ud af det, fordi vi er kommet hjem, og vi har været væk, og nu er vi her pludselig. Hvad er det for noget? Jeg fik intet mindre end 3 panikanfald. Det er det værste turbulens, jeg i hele mit liv nogensinde har oplevet. At det var bare 3 timer. Med turbulens. Der var så voldsomt, at Allan og Hanna de fik med kaffe. Og det røg sådan set bare ovenud ned i skødebukken. Og stod der sådan en fløj bare hen og satte sig på med billedet. Jeg var nu dør vi. Det var jeg bare overbevist om. Det kan ikke passe andet end, at det er nu, vi skal dø og sige hej hej. Og tak fordi vi var her og sådan noget. Der var sådan en sød stewardesse, der sad og snakkede med mig igennem det hele. Og det vil jeg bare gerne takke hende for, fordi hold op. Men hvor var det så, da hun så fortalte, hvad der skete, og det var sådan noget lufttunneler og sådan nogle ting, der gør, at man kan ikke forudse, at de kommer, og det er tit der omkring Canada og Grønland i den strækning, at
at det her det opstår oftest. Og især lidt koldere perioder. Så jo, det var ikke knap så fedt. Og da vi så kom ned på jorden, skete der også det, at jeg tabte min jakke i lufthavnen med min pung i. Så jeg har været i gang med at spærre min kort, jeg har været i gang med at spærre mit NemID, jeg har været i gang med at skifte betalingsting, så må jeg låne LN's kort til alle mine betalinger. Det må man da også spare. Når man går og pynter her på adressen, at der bliver betalt lidt for en. Nej, det gæst, men bare lige indtil jeg finder ud af, hvad der skal ske med min kort. Jeg skal ringe til Københavns Lufthavns Politi, et eller andet sådan noget indleveringskontrols noget i morgen. Så håber jeg, at de har fundet min pung. Og så alligevel ikke, fordi det der billede, jeg har på min kørekort, det er lige det bedste. Og min underskrift ligner Michelle 3 år, skriver baglands. Og så kunne det være rart med et kort, men det koster vist 650. Men det er også lige meget. Jeg var så træt, så forvirret. Og som sagt, ved at pakke lidt ud, ved at se, om tingene er overlevet. Og det vigtigste, Magnus. Ja, Magnus, han sørger lige for, at vi ikke tager afsted igen. Han bliver lige i nærheden af mig, det er ret. Men det vigtigste, nu skal jeg sikkert nok tabe en del. Ja, the maple cream overlevede. Det er jeg glad for. Så nu, vi venter på, at vandet bliver varmt. Ja, præcis, varmt. Og så vil jeg bad. Og så tror jeg nok mig og Magnus, vi har en date. Har vi en date, skatter? Han er allerede på vej, faktisk. Fordi så skal vi nemlig i seng. Er det ikke rigtigt? Og putte. Ja, Magnus. Skal jeg gå i bad, så vi kan putte? Det var meningen, jeg ville have optaget noget i lufthavnen, hvor det var sådan, hvad man kunne lave af sjove ting. Fordi de har ret mange sjove ting, man kan lave i lufthavnen, og mange sjove butikker. Kunne I lige se mig i den her trøje gå ind i Gucci og sige, hvad så? Har I noget, der matcher? Købt i Walmart. Tror jeg ikke, de havde lukket mig ind. Men, nu vil jeg simpelthen sige farvel, for jeg er så træt. Husk det ikke, at jeg får det for angstanfald på fly, hvis du er bange for fly. Jeg stopper for nu, fordi jeg brøvler, og det her, det ligner bare... Ja, jeg har faktisk en god nyhed, og det er, at jeg dagen efter fik en besked på Facebook om, at der var en SAS-medarbejder, der havde fundet min jakke. Det var så sødt af hende at skrive til mig. Og den blev indleveret i Lufthavns information, så havde jeg 2 dage til at hente den, eller også kom den ind til Københavns Politi. Og jeg var så heldig, at min kammerat René, han skrev på her, Michelle, hvis det er, så kan jeg godt hente din jakke. Og det var også så sødt af ham, fordi han skal faktisk til Aalborg i dag, lørdag, og bliver her et par dage, hvilket er fantastisk. Så han kørte ud og hentede min jakke allerede dagen efter. Jeg skrev en fuldmagt til ham, og han hentede den, og nu skal vi mødes på mandag og have lidt at spise sammen og mødes langt om længe, fordi vi har faktisk kendt hinanden, siden jeg var 13 år. Vi kendt hinanden siden Arthur-tiden, men jeg har aldrig mødt ham. Men han er en af de der, jeg betragter som en god ven, fordi han har bare altid været der, og jeg glæder mig så meget til at møde ham. Og han har taget min jakke med min pung i med herover til Aalborg. Så et kæmpe tak til René. Nå, det var så min tur til USA, og jeg håber et eller andet sted, at jeg kan komme over den der flyskræk. Og jeg tror faktisk, som jeg sagde, at jeg vil gøre alvor i det med at prøve en hypnotisør, for at se, om jeg kan håndtere den der flyskræk, fordi... Selvom jeg havde en stewardesse, der sagde sådan, det er helt okay, og hvor er du dygtig, og inden du ser dig om, så er du den bedste passager, man overhovedet kan tænke sig, og hun var simpelthen så pædagogisk og så sød, så er jeg stadig bange for at flyve, og jeg blev endnu mere bange for at flyve. Den eneste grund til, at jeg tror, at jeg overhovedet kunne flyve fra København til Aalborg, efter den her forfærdelige flyvetur, var, fordi jeg havde glemt min jakke, og jeg fokuserede på det. Men jeg må ærligt indrømme, jeg er så rædselsslagende for at skulle overhovedet op i et fly igen. Så jeg bliver nødt til at prøve en hypnotisør. Jeg prøvede 2 piller, som jeg også lovede, jeg ville prøve i den video, hvor jeg netop kigger på, om piller hjælper med flyskræk. Har du ikke set den, så se den endelig. For det hjalp mig ikke, og der tog jeg kun 1, og her prøvede jeg 2, og det hjalp heller ikke. Så jeg bliver nødt til at prøve en hypnotisør, hvis der overhovedet skal være chance for, at jeg skal komme ud i verden igen. Men jeg vil bare sige tusind tak, fordi du så med. Jeg er rigtig, rigtig glad for, at du gider at kigge med i de her videoer, som jeg laver. Jeg bruger som sagt rigtig lang tid på det. Og jeg ved da godt, at der er nogen, der vil tænke, hvorfor gider du bruge din tid på det? Men ærligt, så går jeg og døjer rigtig, rigtig, rigtig meget med noget angst en gang imellem. Og det her YouTube-projekt, det gør, at jeg kan aflede mig selv. At jeg føler, at jeg opnår noget. At jeg føler, at jeg producerer noget.
at jeg føler, at jeg gør noget aktivt i forhold til ikke at gemme mig herhjemme, hvilket jeg føler, at jeg gør meget fysisk. Men det her, det er min måde at komme ud til verden på. Jeg ser selvfølgelig med mine venner, jeg ser også med min familie. Og som sagt, så tager jeg nogle ture ud i verden. Men jeg elsker at klippe videoer. Jeg elsker den ro, det giver mig at lave videoer. Så når du sidder og ser med på mine videoer, så er du faktisk med til at give mig en større gave, end du regner med. Fordi hver gang jeg lægger en ny video op, er det en del af mig. Og en del af min rejse til at komme helt ud af angsten. Og til at komme helt ud af de der dumme tanker med, at jeg ikke er god nok, og jeg kan heller ikke. Der er ingen, der kan lide mig. Jeg kunne sidde og snakke om det i 100 år. I må sige til, hvis I vil have en video om det, hvor vi tager hul på det. Jeg ved, at Tom han har skrevet, at han godt kunne tænke sig at høre mere om min angst. Fordi han har en veninde, der døjer rigtig, rigtig meget med det. Og det kan også være, at det kommer en dag. Jeg har så mange idéer, og jeg vil rigtig, rigtig gerne lave noget fjollet. Jeg vil også rigtig, rigtig gerne lave noget sjovt. Jeg kunne godt tænke mig at lave noget teatralisk. Jeg kunne også godt tænke mig at lave noget lidt mere alvorlige projekter, historiske projekter. Som min kammerat Morten, han siger, du har altså godt været interesseret i historie. Og det er også det, jeg arbejder på nu. Men jeg føler, at jeg bliver nødt til bare at go with the flow og se, hvilken retning jeg føler mig draget af. Så det kan godt være, der kommer en masse blandet. Men hvis du ikke har subscribet til min kanal, så vil jeg håbe, du gør det. Og så vil jeg sige tusind tak, fordi du så med i de her videoer. Og tusind tak, fordi at du støtter mig her på YouTube. Det betyder mere end du overhovedet aner. Det skulle ikke være så sødt her, men tusind tak, fordi du så med. Kan du have det godt. Hej.